en hel elefant hernede. Har du et puslespil? Det har jeg også, men de var ikke med. Jeg har, nu se, jeg har også her, det. Nej, vi skal have nogen til at hjælpe os, det kan jeg godt høre. Tæl til tre, så kommer vi alle sammen på en gang. 1, 2, 3. Jamen, bare gå imens. Ja. To gamle dyr, hvor er